Hvad skal jeg sige til hende? Spørg om hun vil mentor i kuglerummet. Ja. Så kan vi også holde øje med dig her på skærmen. Det skulle ligesom at se porno. Ej. Må jeg godt trække en ny? Nej. Gå du bare op og snav, Sofie. Kom nu. Mangler vi bare nogle popcorn, Rebecca? Hvad skal vi? Jeg skal bare lige vise dig noget med i kuglerummet. Okay. Så sidder vi her. Ja. Jeg vil bare høre, om du ikke synes, der er for mange kugler. Var det derfor, jeg skulle her? Nej, jeg synes, antallet af kugler er passende. Jeg må gå tilbage til mit arbejde. Skal vi ikke lige sidde der? Det er Rebecca. Fuck, det var ham. Rebecca, du bliver nødt til at melde ham. Helt ærligt, så hvis han voldtager andre. Ja, men han gjorde det jo ikke rigtigt. Ej, men... Hallo? Prøv at, Rebecca har fortalt mig, at du prøver at voldtage hende. Hvis du ringer igen, så melder vi til politiet. Har du fattet det, din psykopat? Kan du huske, da man var lille? Man lagde sig ned under alle kuglerne. Nogle gange ville jeg bare ønske, at jeg kunne blive liggende og se verden gennem farveplastik. Nogle gange ville jeg gerne være 10 år igen. Det ville jeg også godt. Da jeg var 10 år, var jeg ikke så bange for alting. Jeg blev bange for, hvem du var. Hvad mener du? Du ved godt, hvad jeg mener. Nej, gør jeg. Hvad laver vi så her? Han har sikkert voldtaget en masse andre på den der måde. Ej, det er løgn. Nej, hvor er det vildt. Ej, jeg tror fandme ikke, hun turde. Hvorfor bliver hun ved?
Hun har jo bestået. Hvad er der galt? Tillykke! Med hvad? Du har bestået spåkop. Er du syg? Nej, jeg fik det bare dårligt. Men jeg kunne ikke alligevel. Hvad mener du? Vi så dig på skærmen, hvordan I ragede for hinanden. Når jeg siger, at jeg kysser hende med tungen, så kysser jeg hende ikke med tungen, okay? Okay. Nej, jeg forstår bare ikke, hvorfor du ikke vil bestå nu. Fordi vi skal tage spåkop alvorligt. Jeg vil ikke bestå ved at snyde. Sådan håber jeg også, I har det. Vi andre har det sgu da også alvorligt. Jeg forstår faktisk slet ikke, hvorfor vi gør det her. Fordi vi skal bevise over for verden, at vi ikke er bange for noget. Fordi de skal tage os seriøst og behandle os ordentligt. Nu er du fuldstændig som Rebecca.